Jeg vil afslutte arbejdet i morgen. Jeg vil afslutte arbejdet i morgen. Den sag er jo afsluttet for længst. Den sag er jo afsluttet for længst. Natten var omme, og en ny dag for længst begyndt. Natten var omme, og en ny dag for længst begyndt. Bor du i huset omme bagved? Bor du i huset omme bagved? De var lige bagved mig. De var lige bagved mig. Giv det lige et øjeblik, gider du? Giv det lige et øjeblik, gider du? Jeg gider ikke skændes om det. Jeg gider ikke skændes om det. Vil du virkelig skændes med mig om det? Vil du virkelig skændes med mig om det? Han er virkelig sær. Han er virkelig sær. Jeg har en sær fornemmelse. Jeg har en sær fornemmelse.